Rose and Hoes, you all know what's going to happen. Først og fremmest vil jeg lige sige tusind tak for de 1000 fucking subscribers. Oh my god. Endelig, endelig, endelig. Ja, det undrer lidt. Og nu vi står her i dag, så er det tid til at fucke mit ansigt op. Nej. Ikke fordi det bliver en stor forskel, for jeg har ikke nogen øjenbryn i forvejen, men vi skal simpelthen bevæge resterne af. Så derfor har jeg ikke noget makeup på mig lige nu, og I look like shit, but that's just how it is. Og det kommer selvfølgelig til at se endnu værre ud nu. Men ja, det lavede som sagt, at jeg vil bevæge min øjenbryn af, og fik de 1000 subscribers. Og jeg tænker, hvorfor ikke? Altså, jeg har lige farvet orange og farvet brun igen, og nu er de bare ude. Så måske er det en god idé, jeg bevæger mig af, måske ikke. Det finder jeg i hvert fald ud om nogle måneder, når de endelig er groet ud. Jeg prøver også at se, hvad der sker, og det kunne egentlig faktisk være meget sjovt, nu jeg tænker over det, at filme og tage sådan et billede af mig selv hver dag, og så se, hvor hurtigt det går. Fordi de skal bare gro ud igen, det er vi enige om. Men ja, jeg har altså aldrig været skaldet der på mange point. Så vi har skarpe her, og så siger jeg ellers bare 1, 2, 3. Ja. Fed. Det føles så vildt. Nu føler jeg lige pludselig, at jeg havde masser af bryn før. Så det er jo bare det næste. Oh my god, og jeg som jeg troede havde øjenbryn før. The fuck? Girl, you look amazing. And now you just look like a freaking fucking potato. Jeg får mig bedre til at barbere øjenbryn end ben. Oh my god. Men det så ikke også lidt sådan noget, da jeg fik dem afbladet sidste gang. Gør det ikke? Nu er det sådan. Nu kan jeg ikke gøre noget. Jeg lige sætter sådan et papir i min klasse i en gruppe. Så nu må vi se, om hvad de siger. Girl, the fuck is this? Oh my god, oh my god. Tænker der faktisk nogen, der stadig går med sådan nogle her? Inklusive mig, nej. Så lige før det så bedre ud uden. I am so fab. Check out, I'm blonde. I'm skinny. What the heck? Oh, I look insane. Okay venner, jeg håber I ved, det her var en joke. Men jeg kan allerede se nu, hvor svært det er at tegne dem. Få dem lige. Føler det lidt meget. I'm laughing so hard right now. Du var pigerne af mig. Look at me. Why don't you feel attracted to me? I mean, look at my brand new eyebrows. It cost me $2,000. Are they just on fleek or what? I'm so good! Jeg skal så ved med, at i morgen så kommer alle hen. Ej, jeg må ikke lige se din bryn. Okay. I mean, it could be worse, but it's all really bad. Og nu skal vi til den sjove del. Cause I look like a dead. Nu ved jeg ikke, hvor brynene skal være. Jeg har ikke rigtig noget at gå efter. I'm not just getting myself eyebrows. I'm getting life. I don't know. Already look like shit. This or this?